Champions League, Real Madrid har besøg af Dortmund, og PSG gav dig 100 kroner til at spille på kampen. Hvor vil du så lægge dem henne? Jeg spiller på, at madrilenerne de vinder med mere end en. Hvad siger du her? Jeg kunne godt blive fristet at spille, at både Ronaldo og Bale scorer. Åh, sådan en fræk kombi. Den tror jeg giver rigtig mange penge. Det må man lige se, hvad den giver. Jeg tror også, at Madrid vinder. Jeg tror faktisk ikke, at Dortmund får lov til at score en eneste gang. Så ingen mål til gæsterne fra Dortmund af Fidusen her fra mig. Se alle spiltips og Fiduser og alle vores odds, som altid er adressen i min bed.